Goddag, frue. Hvad skal der være til tjeneste? Og det var bare et halvt fund salt. Det er klart, at lille frue mand kan ikke stå uden salt til et æg. Men på den anden side kan man heller ikke stå uden æg til sit salt. Jeg har dejlige, friske, nylagte landæg lige fra hønen. Skal vi snuppe sex? Og hvad med bacon, lille frue? Bacon and eggs! Vores nationale stolthed, mig og rigtig morgenmad, kan også bruges til æggekage. Men så må man have purløg. Jamen nej, jeg skal... Jo, det kan jeg love en mand om. Det går ikke uden purløg. Spørg bare deres mand. Ved du, hvad han så siger? Han siger, hvad med en dram til min æggekage? Og i denne uge, der får jeg faktisk brændevin bort 1995 med flaske. Hvordan ligger vi pilsner? Åh, sol og palmer og kællinger. Er det porno? Porno? Jeg vidste det, det er skide godt, Egon. Det er mægtigt. Nej. Nej. Nå, nej, selvfølgelig. Det er ellers skide godt. Dag, Egon, gamle dreng. Så kører du, menneske. Hey, hvorfor fanden kører du ikke? Det er nok, fordi der ikke er mere benzin på. Hvad? Det kan jeg ikke forstå. Jeg kom sgu på for en femmer. Er det dem, der er direktør for den her bunke gamle jern? Det dumme svin. Nej! Ja! Hold kæft! Det kan der overhovedet ikke være tale om. Den forkælede hælderupluder. Hvis bare ikke Kjell havde været så fed! Hvad? Mig? Skal det nu være min skyld? Var det ikke din skyld, vognen den brød sammen? Du er alt for fed, mand. Hvor jeg er fri? Jeg er aldeles ikke fed. Jeg er bare lidt kraftig. Du smelter fed, mand. Den kan betjenes af hvert barn og bør findes i hvert hjem. Den er simpelthen uundværlig, hver gang der ikke er noget at grine af mere. Når svigermor er på besøg, når selvangivelsen kommer, når man vågner dagen efter med hovedet på, så tryk på den lille maskine, og straks er den klar til at grine og grine og grine. Det er skide godt, Egon.